Og så sagde han noget med, om vi ville spille rock mod Rynker. Så lavede vi det her lille orkester her. Og det er sådan noget med, at vi har spillet sammen i mange forskellige ting. Og så min bror der, han laver computer. Så lad os høre, hvordan det lyder på et tidspunkt. Og så ellers så er der Thorup og Gudmand og så mig selv. Så vi satte et lille program sammen. Så lad os høre, hvordan det lyder. Vi har aldrig hørt det med ledning på, nemlig.
ja.